Hej alle sammen, og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. I den her uge, der skal jeg faktisk filme en video, som jeg aldrig rigtig har filmet før. Det bliver simpelthen bare en uge, hvor jeg ligesom viser mine outfits. Og så kan det være, at I får lidt outfit-inspiration, og I ser lidt, hvad jeg render og laver i den her uge. Og den her video, den er altså i samarbejde med Naked. Det vil altså sige, at jeg har en rabatkode til jer, som jeg fortæller lidt senere i videoen. Og så vil der selvfølgelig være links til de fleste af itemsene nede i beskrivelseboksen. Og ellers så vil det selvfølgelig stå, hvor alle items er fra. Og hvis det nu er, jeg har noget på fra en gang jeg samarbejder med Naked, så skal jeg nok gøre mit bedste for at finde et link, men hvis ikke der er et link dernede, så er det fordi jeg ikke har kunne finde et. Det er faktisk mega tidligt. Solen den er først sådan lige stået op. Klokken den er lidt over 8 om morgenen, og jeg har fået gjort mig klar. Og jeg svæver, jeg har ikke været så tidligt op her i flere måneder. Fordi jeg plejer altid at sove lidt længere, nu hvor jeg er selvstændig og ikke skal op i skole. Fordi når man kan det, hvorfor fuck gør man det så ikke? Men i hvert fald, det er mandag den 18. oktober. Og det er faktisk fordi, at min papbror Ludvig, han har fødselsdag i dag. Og han fylder 18 år, så han bliver voksen nu. Så ja, det der sker, det er, at jeg skal et smut til Valby. Så skal vi spise fødselsdagsmorgenmad og ja, bare hygge. Jeg tror faktisk, jeg skal være der hele dagen, for jeg skal også spise aftensmad med dem. Og lige nu, der er det faktisk også efterårsferie for de fleste danskere. Der er ikke rigtig noget, der hedder ferie for mig. Men for alle andre, så er der altså efterårsferie. Og som nogle af jer måske ved, så har jeg altså de seneste 3 år siden 2017 i hvert fald filmet eller vlogget i min efterårsferie. Så det her, det bliver en lidt efterårsferievlog, bare i form af hvilke outfits jeg har på. Så jeg synes faktisk bare, at vi skal komme i gang med første outfit. Hvad har jeg på i dag? Ja, jeg har fået noget på min trøje, og jeg tror, det er makeup, og det gider ikke gå af. Jeg gider ikke skifte trøje bare på grund af det. Men mit outfit, det består altså af den her hvide, mega lækre sweater. Og som man måske kan se, så er det sådan en lidt oversized del. Men det som jeg gør, det er, at jeg lige tager sådan det øverste her, eller det sådan her fremme, lige lægger det ned i buksen. Fordi så synes jeg bare, det får sådan et ret sejt fit. Og jeg har sweatshirten her i en størrelse medium, og den er seriøst mega blød indvendigt. Den er ordentlig rar at have på. Og derudover så har jeg altså de her sygt flotte, sådan camel farvede, er det sådan man siger det, brune, cappuccino-ish, sådan habitbukser på, suitbukser, whatever you name it. Og det er sådan nogle, der er ret sådan oversized, fordi at de ligesom har de her, hvad hedder de her? I ved hvad jeg mener. Men jeg synes i hvert fald, at det her outfit, det er totalt lækkert. By the way, så er jeg 1,69 71 meter høj. Okay, jeg skal lige til ud af døren, men her kan jeg altså se outfittet i fuld størrelse, eller hvad man siger. Og det er altså sådan her, bukserne de fitter. Jeg synes, de er mega nice. Og som I kan se, så er de rigtig lange. Men jeg har altså bare parret med min hvide Air Force One fra Nike. Fordi at, så er der gennemgang i den hvide farve i hvert fald. Halleluja fra det her outfit, og det er så behageligt at have på. Hey guys! Så i dag der er det tirsdag den 19. oktober, og det er simpelthen blevet tid til, at jeg skal vise dagens outfit. Så i dag der ser mit outfit altså således ud her. Jeg har også lige taget mine sneakers på, for I lige sådan kan fornemme det lidt bedre. Alle de her ting, de er også fra Naked. Mine sorte bukser her, det er faktisk præcis dem, som jeg også havde på i går. Nu har jeg dem bare i sort. Jeg har dem i en størrelse 38, og de er også sådan oversized og falder vildt flot over skoen, og er sådan ret lange i det. Så er den her hvide, sådan stramme top på, og den er også fra Naked, men den er fra Josefine H.J.'s kollektion. Jeg har ret mange af dem her, så jeg tog videre lidt bare den, der lige lå øverst. Og for lige at toppe det hele, så tog jeg altså den her virkelig lækre, sådan oversized silke-ish skjorte over. Og den har det her flotte mønster. Og jeg ser selvfølgelig altid en masse smykker. Men i dag, der troede jeg faktisk, at jeg havde en aftale med min veninde Mille, men hun havde glemt det. Og hun arbejder til mega sent, så det bliver ikke til noget i dag. Jeg har lige sendt noget til godkendelse, og så har jeg bare sygt mange ting på min to-do-liste, som jeg lige sådan skal have gjort lidt praktiske ting. Skrevet til min bank. Også lidt arbejdsmæssigt, skrive noget hemmeligt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er så træt. Det irriterer mig. And that is just my outfit. Hey guys! I dag der er det onsdag den 20. oktober. Oh my god, min hud den er virkelig slem lige her nu. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg skal også lige have farvet mine øjenbryn. Nå, men jeg er næsten lige stået op. Jeg har lige siddet og set lidt politistyr. Men jeg skal jo selvfølgelig vise, what I wear in a week. Og det her, det er seriøst bare the most comfy outfit. Jeg skal nemlig her kl. 12 hen og få lavet vipper. Så mit outfit, det består altså. Det er seriøst mega rart at have på. Og mine, de her joggingbukser-agtige, de er fra Gina Tricot i den her beige farve. Og jeg kan faktisk ikke huske, hvad størrelse jeg har min. Jeg tror bare, det er medium. Så har jeg den her tynde, hvide sweatshirt på fra Naked, hvor der står et eller andet her. Og så har jeg lige taget en kasket på, fordi det synes jeg bare var meget sejt. Den er fra Nike, men den er købt hos Zalando. Det er virkelig mørkt, men ja, jeg skal ud af døren nu. Og det er jo mega nederen, fordi det er bare begyndt at blive mega koldt. Men jeg har købt sådan nogle her
sko. Det er lidt de der bamsesko, og jeg har købt dem på Zalando, og de er fra noget, der hedder Nelly, tror jeg. De var mega billige, 299, tror jeg. Og de fungerer bare. De er ret små i størrelsen, fordi jeg havde normalt købt en størrelse 40 hjem, faktisk i sådan den lysegrå model. Den er faktisk også pæn, det kunne være, at jeg skulle købe den. Den strammede helt vildt meget op i min tær, så nu har jeg altså bestilt en størrelse større i 41, og så bestilte jeg dem hjem i den her mørkebrune i stedet for, fordi så passer det til min jakke. Men de er mega rare her på, og man fryser bare overhovedet ikke i dem. Så nu skal jeg ud med dem for første gang in real life. Og ja, jeg skal jo bare ligge på en brix i nogle timer og få lavet vipper, så det er sgu bare mit outfit lige her. Ej, jeg mangler min ørering. Shit! Banana money money. Nu har jeg min ringe på. By the way, de her øreringe, de er fra Garber. Der er så mange, der spørger om dem altid. Luna Crioler. I dag der er det torsdag den 21. oktober. Og jeg skal altså vise jer mit torsdags outfit. Ja, så vi kan se, har jeg jo sådan duttet mig lidt op, eller hvad man siger. Fordi når man bor i København, så er torsdag altså lige med byen. Så ja, Emma hun er hjemme hos mig, og vi skal simpelthen i byen sammen. Så jeg vil selvfølgelig også vise vores byens outfit. And I can show you what I got here. Okay, jeg har det her sådan sorte sæt på. Jeg synes, det er vildt flot. Og ja, jeg har strømpesokker lige nu, men jeg tager nogle hvide sneakers på. Den her bluse, den er fra Naked. Det er sådan en, der er lidt cropped i det. Og så har den de her lange flower power ærmer. Og den er fra Hannah Schönbeck kollektion. Og så har jeg parret med de her mandebukser faktisk, som er fra Weekday. Og ja, dem har jeg i en størrelse. Hvad størrelse var det? Står det her? Emma, hvad størrelse står der her bagved? Hvad er der? Men der vil i hvert fald være link til den her trøje nede i beskrivelseboksen. Vi har pornolysene. Ja. Så det her, det er min bedste veninde, Emma. Emma er sød. Vi viser også lige Emmas outfit her. Se, hvor flot det er. Hvad var model? Det kan jeg ikke finde ud af. Okay. Det første, vi har her, det er den her top, og den vil der også være link til nede i beskrivelseboksen. Og I kan se den seriøst flotte ryg her. Ej, så flot. Også når man er helt brun som dig. Og vi ser den foran. Ej. Og så har vi taget den her miniskirt, som er sådan asynkron, som I kan se her. Og den er også linket dernede. Og til sidst, ej. De er så flotte. Så det er outfit, hvad synes du om det? Jeg elsker det. Det er så pæn. Fuck, du får en god røv. Så vi er klar til byen nu. Klokken den er 9:30, og Emma og jeg vil sidde lige og drikke lidt rum og cola, coke, Bacardi. Coke. Er det halv-halv? One coke. Er det ikke det, man siger? Jo. Hvorfor? Der står også coke her. Coke. Nå ja. So we are trying to breathe. So we are trying to be drunk, so we can have a very, very fun night. Og det er halv-halv. Emma har lavet halv-halv, så jeg kæmper mig igennem det her sidste stykke, for det er altid det varmeste. Kom så, du kan godt. Ja! Yes! That's my girl! Hey guys, så i dag der er det lørdag den 23. oktober, og det er blevet tid til at vise dagens outfit. Klokken den er lige nu 11:30, og her klokken 13, der får jeg besøg af min familie. Altså min moster, onkel og kusine og fætter, fordi at der er nogle af dem, der ikke har set min lejlighed endnu. Og så tænkte vi bare, at det var hyggeligt lige at ses. Så min mor, hun kommer faktisk her om en halv time, og hun har bagt boller, tror jeg. Og jeg har lavet verdens bedste cheesecake, som er i køleskabet. Det er en Nutella cheesecake fra Frederikke Værns. Den er så god, og den er mega nem at lave, og den smager. Er så godt, og det er sådan en, der ikke skal bages. Den skal bare i køleskabet og stå natten over. Men jeg tænker da lige, at I skal se mit outfit. Okay, måske jeg lige kan stille jer her. Så mit outfit, det er egentlig bestående af sådan en her hvid oversized t-shirt. Men bagved, så er der det her blå skrift, som I kan se. Og sådan, den er rigtig stor, så jeg sådan, den går her til normalt, ikke? Men jeg har altså bare bundet en knude om bag på ryggen, fordi det synes jeg bare ser ret nice ud. Det bliver sådan ret sejt fedt-agtigt. Og mine bukser her, det er sådan nogle lange, helt mærkeblå bukser. Og de er også fra Naked, men de er fra Amalie Stars kollektion. Hendes statement står også her. Jeg nogensinde viser det her spejl, det er faktisk ret flot. Nå, men det passer i hvert fald også til det der blå, der står bagved. Sådan den mørkeblå farve går lige igen der. Og som I måske lagde mærke til, så havde jeg ikke lige fredag med. Og det var fordi, at jeg faktisk bare var herhjemme. Jeg havde jo været i byen forinden, og Emma og jeg, vi kom først hjem klokken 4:30, tror jeg, jeg sov faktisk. 4:30. Men det var rigtig sjovt. Ja, så i går, så havde jeg vitterligt næsten ikke noget outfit på. Det eneste, jeg havde, det var bare sådan et velour-sæt fra Bilka.
Og det var simpelthen det, jeg levede i, så ja, vi springer lige en dag over. Men der kommer faktisk to outfits i dag, fordi senere der skal til min kusines 18-års fødselsdag. Så der skal jeg have sådan en kjole på, som jeg har bestilt fra Naked, og det bliver virkelig fedt. Det glæder mig virkelig meget til at se, hvordan... Og så husk, at jeg har den her rabatkode, som giver 20% inde på Naked. Det er som sagt altid massen 20, og den er altså gyldig fra i dag og en uge frem. Så hvis I får lidt inspiration fra den her video, eller bare godt kunne tænke jer nogle nye items, så hop da derind. Vi ses ellers bare, når jeg skal lave outfit skift. Hey guys. Så nu har klokken faktisk lige ramt 17, og jeg har altså skiftet outfit. Min familie har været her, og det var mega, mega hyggeligt. Så nu skal jeg faktisk videre til min kusines fødselsdag, og jeg vil så selvfølgelig lige vise, hvad jeg har på i den anledning. Jeg synes i hvert fald selv, at outfittet det er mega cute. Så jeg har den her sorte kjole på, og jeg synes simpelthen, den er mega flot. Den er lidt... Den er i sådan noget lidt mesh-materiale, og det, som jeg især godt kan lide ved den, det er dens ærmer, som er sådan lidt fluffy nogen, og så er de sådan lidt gennemsigtige i det. Jeg føler i hvert fald, at sådan en her kjole, det er sådan lidt et must-have i ens garderobe. Og jeg har ellers bare taget sådan nogle her sorte strømpebukser på, som er sådan ret gennemsigtige i det, fordi det er sådan, jeg bedst kan lide mine sorte strømpebukser. Og så har jeg taget de gode gamle Isabel Marant sko, som I kan se her. Jeg kan bare huske, at der var sygt meget hate på dem engang, fordi de lige pludselig blev sådan totalt stereotyp af sådan en pige. Jeg købte dem vitterligt ikke på grund af deres hype. Jeg synes bare, at de var så fucking pæne. Jeg synes også bare virkelig sådan, de klæder sådan et her outfit, fordi der er lidt hæl på, men man kan godt gå med dem. Så for mig, så forstår jeg ikke, hvorfor folk de hater, altså. Jeg synes i hvert fald, de er rigtig flotte, og de kan godt noget. Folk, de skal bare holde ud. Men i hvert fald, det er mit outfit. Så er jeg klar til min kusines 18-årsdag. Hey guys, så i dag der er det altså sidste dag i den her uge, det er nemlig søndag den 24. oktober. Og det er jo blevet tid til, at jeg ligesom skal vise mit outfit til jer i dag. Det minder lidt om tirsdagens outfit, det er bare lidt i andre farver. Så jeg kan lige stille jer her, hvor jeg plejer. Jeg har mine de her camo farvede bukser på igen, fordi altså, wow, jeg elsker dem, hvis ikke det er blevet mine nye yndlingsbukser. Det er bare sådan alt ved dem. Det er hvordan de fitter, det er sådan, de er lidt oversized, de er mega lange i det. De er den flotteste farve. Nå, men til det der har jeg taget den her lidt sådan, jeg ved, vidt, even and woods. Ja. Jeg aner ikke, hvor jeg har den her trøje fra. Kender I det? Det er bare en hvid tanktop, og så er den sådan lidt stor i det, fordi jeg orkede bare ikke sådan noget, der var mega stramt i dag. Men så har jeg altså... Så har jeg altså den her anden silkeskjorte fra Naked. I tirsdags, der var det den der sort og hvid, der var sådan lidt zebra-agtig. Men den her, der er sådan lidt mere orange, så den passer sådan til bukserne. Og jeg ved ikke helt, hvad jeg synes. Altså sådan der, det her, det vil så blive outfittet, ikke? Det er sådan meget eksperimenterende, fordi jeg ved faktisk ikke helt, om det her sådan der er totalt meget min stil. Jeg synes på en måde, at det godt kan noget. Det gælder også om at prøve af her i livet. Men det her, det er i hvert fald outfittet for i dag. Det synes jeg, der ser meget nice ud. Men det er jo altså sidste dag, og jeg har vist mit outfit nu, så det er faktisk tid til at afslutte den her video. Hvis I har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentaren og skriv outfits. Det kan også godt være, at du havde et yndlingsoutfit, så skriv hvilken dag og så outfittet. For eksempel onsdags outfit. Hvis du ikke lige har en yndling, så bare skriv outfits. Og så kunne det være mega sjovt, hvis du lavede din yndlings emoji hjerte. Det kan være alle hjerter bare i den farve, du godt kan lide. Og hvis du ikke har emoji hjerter, så er det også fint nok. Jeg kan for eksempel sygt godt lide bare det røde hjerte, og ellers så de der to hjerter, der ligesom spinner rundt om hinanden. Og hvis du går ned og skriver det, så ved jeg, at du har set hele vejen til slut i den her video, og så vil jeg selvfølgelig hard react i dine kommentarer. Og hvis det er noget, jeg godt kunne tænke fremadrettet, jeg har jo aldrig som sådan lavet de her what I wear in a week, men jeg kunne meget godt lide det, så må I endelig like den her video. Måske også skrive det ned i kommentaren. Det har i hvert fald været ret sjovt at lave. Og så husk, at jeg har den her rabatkode. Det hele kommer også til at stå ned i beskrivelseboksen. Og så håber jeg ellers bare, at I får en fortsat god dag, og så ses vi på næste mandag. Hej hej!